Mit navn er Mathias Borgstrand. Okay, vi har fået til opgave her at lave et punktplot, hedder det, undskyld, hvor sammenhængen er, at x-aksen det er år efter 2008, og y-aksen det er antal medlemmer. Og hvis vi kigger på det her, kigger på aksen her, og så går ind og kigger på forklaringsgraden i forhold til, hvor godt den linje, eller den funktion, vi sætter ind, vil passe. Så har vi for eksempel her afbildet en eksponentiel funktion, hvor den så vil komme til at hedde y lige med 230.039,3 gange 1,02316 opløftet x. Hvor forklaringsgraden er 0,88, også den højeste, vi kommer til at snakke om i dag. Hvor hvis vi for eksempel kommer til at kigge på en lineær funktion, så vil forklaringsgraden altså er i anden, som vi kan se afbildet her ved musen, hvor det vil ligge på 0,77. Og hvis vi kommer til at snakke om en lineær eller en potensfunktion, så vil det her antal af medlemmer, det er jo eksplosivt. Altså det er jo ikke stillestående. Fordi ved en potensfunktion vil medlemstallet komme til at stagnere på et tidspunkt, og det er jo ikke nødvendigvis gældende for en spejderforening, fordi det er jo medlemmet, det er varierende, det er hele tiden skiftende, og det vil derfor ikke være realistisk af en forklaringsgraden, og også høj ved en potensfunktion. Når vi skal snakke om sammenhængen i den her opgave, så kan vi jo se, at siden 2008, så kan vi se, at medlemstallet det er vokset fra 23.500 til over 28.000, og dermed har haft en eksponentielt voksende sammenhæng. Til næste billede her kan vi se, at vi har fået givet formlen, som vi kan se her på billedet, hvor vi så skal finde ud af udviklingen ved at bruge den her formel her. For eksempel bestemme, hvor vi skal bestemme medlemstallet i 2020. Vi har fået givet denne model, der kan beskrive, som vi kan se her på billedet her, hvor vi antager, at vi kan se en udvikling i medlemstallet efter årene 2008. Og det kan vi så beskrive i den her funktion her, hvor vi siger 5.242 divideret med 1 plus 1300 gange 2,72 opløftet i minus 1,8432 gange 12 plus 24.070. Og ud fra den her model vil vi så kunne konkludere, at medlemstallet efter 12 år, fordi der skulle stå som det er vores variabel x, der fortæller efter hvor mange år der er gået, og hvordan medlemstallet vil se ud efter x antal år, og der er så gået 12 år efter 2012, og det fortæller så, at der vil være et medlemsantal på 29.296,9 medlemmer. Denne model er også givet ved at ligne meget en potensfunktion. Det at modellen efter et givet antal år, som er flere, så vil medlemsantallet stillende af, hvilket nok ikke er realistisk for virkeligheden. Og derfra vil medlemstallet så derfra kunne falde 2% hvert år fra 25 af. Og dermed vil medlemstallets antal blive mindre, og beregningen vil I se lige om lidt. Hvis vi som sagt kigger på udviklingen af tallene, kan vi jo se, at det er jo stagneret. Og derfor har vi lavet et ganske simpelt procentregning og kigget på, hvor meget tallet faldet efter 2025. Hvis man regner med, at der cirka hvert år kommer til at falde 2% fra, så vi har taget 2% fra hvert år. For eksempel for 2026, hvor vi går i gang med det her, der er 29.312 indbyggere. Og så i 2027 kan vi allerede se et markant fald efter den faldt 2%, hvor den ligger på 28.150,48, og i 2028 vil den efter at falde 2% der også ligge på 27.585,9, og i 2029 vil vi lande på 27.333,28. Og slut i 2030, som det her egentlig handler om, vores regnestykke, hvor vi skal kigge på, hvor mange mennesker der er, eller hvor mange medlemmer der er tilbage i spejderhytten efter de 5 år der, hvor den er faldet med de 2% hvert år, vil der efter 5 år, eller i 2030 være
26.492,61 medlemmer tilbage i Spejderforeningen.